Jeg hedder Simone, jeg er 12 år, og jeg er Belinda. Jeg hedder Sia, jeg er 12 år, og jeg er Rachel. Jeg hedder Maria, jeg er 12 år, og jeg er Bettina. Jeg hedder Martina, og jeg er 12 år, og jeg er Bille. Jeg vil have lavet en kanal. Og så ja, I kan bare, altså hvis I vil have, at vi skal lave en musiktur eller sådan, Eller vide noget mere om. Ja, så kan I bare skrive til os. Ja. Så skal vi nok svare på spørgsmål. Ja, det er en video. Der kommer nok lidt sådan en video her, når det vil gerne lade os, når vi er alle sammen samtidig, vi lader næsten have skole og sådan noget. Ja. Det er noget til det. Ja. God aften, Danmark. Godmorgen, Danmark. Godmorgen, Danmark. tak. Jeg kunne komme op. Det gør det ikke. Ja. Sådan er det jo. Men jeg ser ja. Wow, tak. In your face. Jeg kan ikke finde ud af det. Så det var sådan helt sådan, Det smidigste. ja, det var. Nå. Wow, tak. Hvis du prøver at gøre det der, men ellers først sådan. Du pludselig en mikrofon. Ikke der. Du smager. Ja, ja. Spis den. Pizza. Nå. Først vil jeg komme her igen. Hvor var ikke den? Der er fad. Du kan ikke dykke. Jo. Du er så lidt dum. Du er sådan lidt stresset lidt med lige for hovedet. Du kan lige se det der. Vi kan ikke lide den der. Der var med et... Vi får 100 kroner for det. Nej, det gør jeg ikke. Det er så værd. Nej, det er fordi jeg er så sød og smuk. Du vil ikke gå i klassen. Nej. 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 Jo. Nej, det er nogen, der er med i videoen. Ja, sådan helt nu. Jeg kommer lige nu. Jeg kan